Hej og velkommen til. I dag der er en ny update, og det skal vi ud og tjekke ud. Og det bedste ved den her update, det er, at der er ikke nogen gøgelser. Skide godt. Der er ikke nogen spøgelser. Altså, ja, det var jeg ikke stor fan af. Det var jeg simpelthen ikke. Så det er dejligt. Men det eneste sådan rigtigt, der ellers er, det er, at der er sådan en jetpack, men den er lidt svært at finde. Vi fandt den et par gange. Og så Thors hammer er kommet tilbage i de droner. Jeg tror lidt, det er det. Så skulle der komme noget i næste uge, hvor der ville være nogle nye items, eller nogle gamle items, der kommer tilbage eller sådan noget. I don't know. Det ser vi nok til i næste uge. Men vi spiller sammen Bimse og Saki, og vi havde faktisk nogle ret gode games, så lad os bare komme i gang. Du kan også klare det normalt. Jo, hvordan gør man? Hvis der er en, der kører en bil, du hopper ind i den og skyder ham, mens du sidder på førersædet. Nå. Der er der nye ting, Gynne. Kør sig igennem det. Ja, ja, jeg vil rigtig gerne, ikke? Men altså, der er jo nogle nye skins, der er ligget. Det er jo ligesom lidt det, jeg ved. Og så er der en jetpack, det er det eneste, der er lavet. Det har jeg godt hørt om. Men er det i spillet nu? Ja. Oh. Okay, det vidste. Jeg tror faktisk også, at det kommer senere. Er det nu, der er nye, eller hvad hedder det, gamle items tilbage, eller er det først næste uge? Det ved jeg ikke. Jeg læste noget på Twitter med, at de har ændret eller andet med noget med Rift to Go. Skulle være der og buske, men jeg ved ikke, om det er nu, eller om det er næste uge. Jeg begynder at falde bag i Saki i dem. Bam. Ja. Overhovedet ikke. Ej, det er var han ikke også 13-0 foran til sidste spillet? Ja, jeg tror jeg. Ej, det jeg tror jeg. Ej. Men jeg havde også klaret næsten alle de sådan punchkart, der er klar. Hvis jeg skal have punchkart mere ud over de der superhelte nogen der, så er det sådan noget med, at jeg skal smadre 4.000 træer. Og det kommer bare ikke lige til at ske. Åh, det sidder jeg og gør i team room. Seriøst? Jeg har lyst til at lade mig dø, bare lige sådan ikke sammen mit reboot kort op igen. Det har jeg savnet. Oh. Okay. Han skal lige tjekke. Nice. Jeg har en big container. Nice, jeg bliver nok jagtet af en her, kan forstå mig. Måske. Ja, rolig Bimse. Vi kan tage dit kort. Ja, just. Oh, fuck. Oh. Chok, jeg fik. Der var plantet en Stark robot lige der. Bimse bliver rebootet først. Oh my god. Oh, de vil lige ved at prøve at skyde mig igennem. Hvorhenne? Over fra Volden. Fra Volden. Hvad er det for en effekt, der kom der? Det var voldsomt. Nok. Back. Same. Fed. Så kommer du lige hernede. Det var dejligt, at der ikke kommer spøgelser ned i hovedet på en nu. Altså. Der er en big pump til dig også. Det. Jeg er stor fan af det her. Det er lækker. Åh, skal vi ud og flyve? Eller det er så kun en af os, der kan det. Men jeg fik det til at virke, så ikke det der med, hvordan man flyver langt. Skal man sådan i bevægelse fremad med dem her? Ja, oppe. Og man sådan rammer ind på crash pad, mens man bevæger sig, og så skyder man, og så flyver man. Han er off. Men er det en... måske bare stak op. Og så lander jeg helt herover i et træ. Kæft, det er sejt. Wait, jeg er lige hacket. Jeg har hacket en lemme. Oh. Jeg så den igennem væggen, fordi huset ikke var reset. Eller ikke var blevet bygget ordentligt. Ja, der er high ground. Så er den ikke indenfor? Okay. Ja. Inden den over derovre. Jeg kan se lagmanen, Bims. Den er lige her. Der var tre i vejen, men det er fint. Når man skal skyde med den her. Ja, jeg tror, ja. Det gør alle dem, jeg har set der, for jeg ved ikke, om man skal det. Han crack ham der, han lå. Nice. Ja, der er dogt. Den anden sted bare kigge på, med en sniper, tror jeg. Yep. And crack. Der er også en, der er nødt til red. And knock han, der prøvede at stikke af. Skal jeg til imod? Han har ramt 100. Okay, han har 1 HP. Don't one pop me. No. Han havde en guld RPG. Oh. Det var nok ikke fuld fart, men der er fart. Ja, det er ikke dumt. Åh, der er en, der tog en risk derhjemme. Ja. Okay. Hvis jeg var mere professionel, ikke, så kunne vi også lave noget quick rotate til dig. Men det går galt. What? Ja, han er begge. Og så bare her, vi skal ud i zonen. Er der nogen, der købte den der emote med lænestolen og en banjo? Ja. Oh my god, den kan jeg ikke købe. Jeg skal have den, når den kommer i shoppen. Det er jo til bandet. Der skal man skal have alle instrumenterne. Det er horn, the horny pony, okay. Oh my fucking god. Bimse, jeg rammer mig godt. Nej, jeg har ramt ham. Jeg ramte alle med skud. Nå, okay. Men det skadede 10 hver gang, altså. Okay. Og Stark Rifle er det dårligste våben i spillet. Jeg har laseret virkelig meget med Stark Rifle i det game her.
Hvordan er det, vi ikke finder den eneste jetpack? Fordi de er legendary, og man finder dem ikke. Og hvorfor er Bimsud i lobbyen? Du sagde, de var overalt. Ja, de okay. er også overalt på mappet. Altså, du kan få dem. Nå, wow. Debater du også? Det kunne næsten finde at sige. Så debater du også bare? Væk. Nå, omkring respawn banen, tror jeg. Han prøver at reboot. Angreb, skal han ikke lov til. Jeg kan ikke se ham herfra. Han er stoppet. Nice. Der var en mere oppe på hotellet. Ja, han kommer nu. Arden! Han har den. Han er ret travlt. Han cracked. Kæft, han er langsom med den. Jeg har ingen okay. Han har den 30. Jeg rebooter. Det er sådan en mærkelig effekt, der kommer, når man rebooter. Det er sådan en kæmpe røgsky. Den er lille. What? Hvordan fungerer den så? Er det bare sådan, er det sådan en gamle jetpack, eller? Fuldsomt ud som den gamle. Sådan lige udenfor. Oh. Han er cracked. Oj, get burstet. Oj, clutch. Gør det ved mig. Nej, det får den ikke liv af. Nå, okay. Nå, okay, det er det, jeg talte. Det 100. Okay, så den har både liv over tid, men den har også en indikator nu for, hvor meget den har brugt. En. Nej, vent, jeg skal lige i luften først. Klar? Ja. En. To. 3, 4... 3 sekunder. Okay. 3 sekunder, så det er cirka det 100, der er. Og så bruger den... Jeg vil skyde på, den bruger en 10. ving. Så man, det er ikke sådan en, man bare flyver rundt med for evigt. Okay. Og der er en, der har efterladt en lilla LMG. Hvad fanden laver du, mate? Det er dumt. Det kommer til at blive videre. Det gør det i hvert fald. Det er lige om lidt meget. Ja, det gør det der. Bare bimsen. Han er sweaty. Den drukner jo, den her. Red den! Og I skal have punchcard, skal I? Jeg har. Okay. Hvem tager den langt væk? Færdig. Ja, det er lang tid sådan. Ikke lige holde den. Men der er med i spillet igen. Oh my god. Hvem så? Er det en gaskan? Nej, de er faktisk kommet med i spillet igen. Ja, men var dem, du blev ramt af? Men jeg ved ikke, om jeg når ud. Oh my. Okay, så hvornår de kom med igen? I dag. Så det er Bimses kryptonit, det er gaskans. Ja. Nå, okay, det er uheldigt tidspunkt, jeg vælger. Ja. Kan du kaste dem herind af? Og Bimse, du må lige rigtig. Fuck, vi skal langt. Altså, noget jeg siger, men det når vi ikke rigtig. Ellers fisk. Tror der kommer en stor opdagen næste uge, så når det bliver PlayStation? Jeg tror ikke, de... Ja, måske. Altså, der kommer snart en ny sæson. Jeg tror ikke, de gider lave sådan noget vanvittigt stort lige op til en ny sæson. Ej, selvfølgelig en måned endnu. Der er næsten kommet noget event eller sådan noget til spørgning. Det har de også leaget. Eller det var noget leaget. At, og der noget med ham der, Donald Mustard, eller hvad han hedder. Han sagde, det skulle blive det største event til dato. Åh, okay. Fuck off. Det er ikke matchet der. Ja, ja, du. Okay. Der er en laser ham med. Okay, så var der 4 mand, for der så lige et fjæsk ind der. Jamen, så fik vi jo ikke den nisse, fordi I lander helt ind på den anden side, sløb i. True. Hvor var den henne? Ja, der hvor den døde. Nu skal jeg lande derovre, nu ved jeg hvor det er. Big chest. Wow, okay, jeg glemmer hvor døren var. Det er jo heldigt, hvad får du? Nok det bedste våben. Er du klar, kønne? En sniper. Åh, oh, yeah. Hvorhen er den der døde nisse? Den er hernede. Lige der. Ah, åh, den har blomster. Hey, respekt. Åh, Bimsa, han skal lige have minus 20.000 XP på den der opførsel der. Og Thors hammer tilbage, der er fuck. Be back. Hulk smash. Kæft, jeg er en superheld endnu. Der er en Hulk smash mere. Jeg har ikke taget Hulk, men jeg har Circus. Har du? Wow. I nede under os. Et eller andet sted her. Oh. Jeg blev ramt. Jeg blev ligesom ramt den. Nå. Ja, yeah, sorry. Nice. Bagfra. Der er åbenbart et par holder. Ramt i en hop. Ja, der er anden hold også. Ramte en 50 nede for dig. Ramte en med 50.
prøve at vinde, ramte 100. Nok eller noget. Den ramte 71. Nå, er det en, han lå? Han nok. Get hultet. Hult smash! Se, men så hvis du også kunne med på den der, så kunne det være endnu mere episk. Jeg fik ham med toppen. Okay. Han er ikke low. Og der er mere end en. En effekt. Der er en, han er cracked. Det er ham, der er rensdyret. Ja, for mig er ramt en del. Rensdyret. Nice. Nu er der andre hold af sniper. Ja, hej. Hej. Cracked. Ja, så er også cracked. Der er en, der er nabili. Der er ikke noget healing på mig. Oh shit, han er oppe i min væg. Fuck. Og det er lige over. Fuck. Ja, det er helt nyt hold. Jeg synes, der kommer et nyt hold hele tiden. Skammet. Mere. Wow. Det er et lækkert game, det her, hva'? Kommer der en hold efter det andet. Man når ikke lige at heal op eller noget som helst. Så kommer der et nyt hold, og... Fyld op, du siger. Der var fire mand, hold da. Men der havde du trods alt tid til at nakke om, der var hurtigere. Ja. I havde haft lidt minis. Ja. Hvorfor du smider mig hele tiden? Jeg forstår det ikke. Nej. Kan du nå op? Det er rigtig dejligt, når der er tre mand, der bor her ved din box. Årh, oh. I hvad? Oh my. Så der er han også ja, yeah, okay. Ja, yeah, okay. Of course. Jamen, jeg troede, du havde fået et silent keyboard. Og jeg... Oh my god, jeg havde fundet en ny bus. Bare tog båd. Okay. Han skulle ud og køre 20 km, eller sejle 20 km. Der er to, der er hvide på tank. Årh, han er et liv! Oh, fuck, det er godt. Det var altså en god track ready day of sport. Sådan i hele byen, eller egentlig. Ja, det er det. Ja, men har du også bare lige øjnene, altså. What the? Hvordan danser han ikke? Skal du hacket? Jeg kastede Bukum direkte i hovedet på ham. Bare rulle bimse. En gang til. Det hjælper der bare med at få reboot. Ja, det er faktisk lækker nok. Punch cards, det er godt bimse. Ja, om 24. Hvordan? Nej, han er nok uden. Hvad? Hvad kan han se mig overfor? Jeg ligger nede med bilen. Jamen, det er ikke punch cards, men det er godt lavet. Åh, jeg blev... Jamen, jeg blev sgu en trompe ham. Wow, chocolate. Han så, der er eldansk gnome i sidste game, Bimse. Eller dø tre gange opspawn i samme game. Det er godt klart. Han kan ikke samme op til mere. Wait. Wait. Oh my god. Du mistede af damage. Jamen jeg ved ikke, hvad der sker. Hvad skal jeg kaste en pudebombe på den? Det skal jeg ikke have med. Okay. Nej. Så godt fra. Oh, helvede kugle. Jamen jeg... Der stod et rum fyldt med bananer, og så vader du udenfor. Nej, det var ved siden af, det er ikke det. Og så var der ild i en hæk, som jeg lige præcis ramte TK af, som var nok til, at jeg ikke kunne tage medkiller. Jeg får lige et stykke melodi her. Klar? Ja, ja. Nice. Jeg tjekker dig med. Der er to herovre. Ene gud til noget. Jeg ramte ikke det der. Nå. Rykker så. Der er 7-7. Han har også en han er cracked, han er fast fatter væk. Den ene er... Den anden er headshotter. En er kommet ud af. Okay. Åh, for helvede. Ja, jeg cracked den ene. Kommer en del hold. Ah, tre mand. Hjælp. Tak, Tine. Jop. Jeg så sådan en video, der var lavet på YouTube. Hvor de var inde i Battle Lab, og så de fået samlet... alle sammen ned i Risky. Både Iron Man, Wolverine, Doom, og så de der henchmen, en af hver, og en Stark-robot. Og så de der gamle henchmen, der var nede ved Sweaty. Og Shadow Meters. Og så havde de bare sådan en kæmpe fight. Au. Wolverine vandt. Han regener. Hvordan? I Battle Lab, så var de sådan 10 mand, og så er de sådan shockwavede dem hen. Og så hvis man fanger dem i en boks, og sætter en bounce pad under dem,
så kan de ikke bevæge sig, så er de fanget der. Jeg har formået at lande i et træ. Nå, jeg har en lige så dårlig landing som ham her. Jeg er pickaxe fight. Så kom! Så kom! Lille sku! Jeg tager lige lidt væk her. Ja. Jeg blev laseret en burst. Er en der... Men inden har en Iron Man skid. Nej, Iron Man han render bare rundt der, og tæller de ikke ved Walter. Ah. Den er på Adventure. Hvem kastede den der bounce pad? Åh! Oh. Spørgsmål. Er det Bimses tur? Ej, nej. Hvor gør den? Hvis de skyder os, så tror vi godt, vi kan gå derind og hygge. Vi kan prøve at se. Lad os lige se, hvad det er. Det er friendly. Ja, men det gør jeg også. Det... Ja. Nå, han går også lidt lækker våben, du. Åh, han laver sådan en shop. Hvad er syv satan? Vil han have den der? Hvad er det, han har gang i? Nu delivery service. Vi lægger nogle minis. Det er der også nogle, der går. Åh, jeg går lige... Jeg bytter lige... Det håber jeg, det er okay. Jeg byttede lige en holy shit, du er lige skamet om for en fiskestang. Ja, han står! Han fik en mini. Eller musik! Åh, band! Okay. Åh. Oh. Hvem der snapper på? Wow! Kan jeg ikke lide min memole, eller hvad? Ja, du nægtede han at være en del af. Han bruger den der, ta-da! Look at my shop. Så var jeg sidder og laver ta-da derovre. Det er enig om, hvis han er tilbage til sidst, så vinder han. Ja. Bimse Gaming. Okay, den er mærkelig at fight med den her. Jeg har prøvet at blive lukket. Jeg får ikke lukket. Der er ikke match. Den ene der popper et midkit midt i det ene. Han er headshot ham over dig. Han er cracked. Han er knocked. Han har mats. Mats. Han er ikke mats. Den samler ikke matsen op. Jeg er langt ved, hvis du kan blive. GG. Wow, okay. Det er lige bare den ene mand, der har hænder. Fair nok. Jeg må slå dem væk med en lastbil eller en fod, eller hvad det var, jeg prøvede ved at sige sådan. Ingenting. Okay. Boom. Det var... to af dem der, og en SMG, så... Ej, var det også en APG? Wait up. Jeg kan ikke flyve det fængt. Det kommer til at være en SMG. Lige så snart, da du har flået med den en gang, så den flyver bare til månen, fordi... Jeg har ikke nogen mat. Jeg har en væg. Han er død. Han mangler lige en væg. Han er low. I am so flying! Okay. Jeg kan ikke game, mens jeg er dead på ryggen heller. Fanden. Fimsy, du må være rigtig glad for, at Fortnite Mass derovre, fordi du har godt nok prøvet den her rebootfame mange gange i dag. Og det er faktisk, at de læser, når du prøver flest gange. Oh, han har en combat, så han kan skyde hurtigere end mig. Fuck. The brick, sådan noget der. Der er en hernede low. Ja, nok ham. Oh, nice. Den anden har en løft. Og en der er oppe også. Han er kvæmt. Jeg ved ikke, om du har med nok en, men jeg vil give. Nej, det er ikke ham. Der er en, der lige skal løfte. Hvor er det hernede? Oh. Fuck. Og det er sådan en fokus. Bane, jeg er ikke flot ved det. Ui. Jeg recharger lige. Jetpack, nå. Veldig nice. Den er meget langsom om at recharge, synes jeg. Ja, lidt. Jeg ved ikke lige, hvor stor fan jeg er af den. Nej, det er begrænset, men altså det der, jeg brugte den til med lige at hoppe op i træ, det kunne noget. Ja. Den havde de sgu ikke set, men altså, jeg tror også, det er det. Altså jeg brugte... Fordi smed bounce under, eller crash pad under, så er du altså op hurtigere. Ja, jeg brugte den til at lege high explosives med som man er begge. Det fungerer meget fint, men udover det, ja, I don't know. Det er da sjovt, når man er noget nyt, men K.
kosten var bedre. Det er jo ikke engang nyt på den måde. Nej, lidt. Nej. Det er jo bare at tage et gammelt item, når det er dårligt. True. Men det virker lidt som om, at de gør det så dårligt, at det faktisk kunne blive spillet. Ja, yeah, det er så ret mange. Altså, den er jo ikke god på nogen som helst måde. Den er jo sagtens en ting, der var i spillet. True. Det kan også godt være, at den bliver bedre, lige så snart det stadig er stjernet trap-tals. Det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt.